Menneske Erik Holm. 235.000, 235.000 Martin Munk. 246.000 Søren Dit. Og 280.000 Emil Hammer. Emil Hammer er ikke med. Han blev kørt af i sidste hit, der har ikke fået bilen klar. Jeg tror også, det er det, du hører på gaveren. Vi er klar. 10, 50. Og så har jeg også for halvdelen set den for et fjæster ryge til mig ude venstre forhjul. Det var det, jeg fik spærre på den fjæster. Jeg lige kogte, sæt skæreskiver af der. Han ligger på. 3'er. Sådan. Yes, sådan der. Den ligger 2'er. Øj, René. Kør galt ned bagved. Ja. René Esbjørn, han prøver at tage kasse op simpelthen. Han ligger der nummer 2, det er godt nok. Ej, nej, lad være med det der. Det lød som om der var en gearkasse. Der knækker en aksel i fæstand, for den trækker sig kun på venstre forpot. Og så er det igen Thomas Andersen, ja, Obelastro. Nej, han er kommet ned på den tredje. Søren Ditz. Sådan er jo røv. Thomas Andersen, 3 ud af 3 juli hit. Er han udgået, eller først hit? Røg lidt. To andre er udgået. Det ser så holder René ind. Det er med igen. Gider han sgu ikke døgn mere med den fjæsta. Der må ikke komme ud af den, tænker han, så holder jeg weekend. En anden fjæsta, og den er styret af Hits. Den gider ikke holde weekend. Søren er nemlig på vej. Og en omgang tilbage i sikker føring. Har vi Kim Morgan på anden pladsen. Og så har vi Erik Holm fra Sverige på tredje pladsen. Så tager jeg ikke. Jeg tror, jeg skyder før igen. Og så holdt jeg til efter. Er det noget galt? Ej, Søren, hvad er galt med Sørens bil? Jo, han surpasser Søren vinder for at Kimburgers. Det var faktisk godt, Erik Holst, han er lige...